Vi har identificeret 3 primære udfordringer, som vi ser, når vi arbejder sammen med virksomheder i din industri. Så den første er, at der er generelt en lav modenhed blandt beslutningstagere. Så dem, der sidder og beslutter, hvad de skal bruge AI til, de forstår faktisk ikke rigtigt, hvad AI kan. Det vi oftest hører, det er sådan, ej okay, det var vildt fedt det der, Mathias. Min 20-årige datter bruger også GPT hele tiden. Eller i går, der spurgte min 8-årige knægt, kan jeg få et premium subscription? Men dem, der rent faktisk sidder og tager beslutninger om, hvor AI skal bruges i deres organisationer, de er slet ikke så langt på den modenhedsrejse. Derfor er det svært for dem at finde ud af, hvor skal de bruge det henne overhovedet. Den anden udfordring, som vi ser, det er, at ofte så starter AI-projekter eller AI-initiativer med AI som udgangspunkt. Altså vi starter med løsningen. Og udfordringen med det er, at der er ikke nogen, der laver AI-projekter, fordi det er sjovt. Vi laver AI-projekter, fordi der er en forretningsmæssig værdi. Enten kan vi lave færre fejl, vi kan gøre vores produkt eller vores ydelse til vores kunder bedre, vi kan gøre det hurtigere, og så kan vi bruge den energi og den tid, eller de penge, vi sparer, på andre initiativer i vores organisation. Men når vi tager AI som løsningen, så render vi rundt med en hammer og leder efter søm, og det er nok ikke den rigtige måde at gå til opgaven på. Den tredje udfordring, vi ser, der er ikke kommet i gang med at arbejde med AI, er, at der er ret langt fra en idé eller et par idéer omkring, hvordan man kan bruge AI, til rent faktisk at lave en konkret plan for, hvordan man kommer i gang. Vi skal have en AI-politik, vi skal have AI-træning, vi skal have AI-sikkerhed omkring, hvad vi må gøre med det, hvad må vi ikke gøre med det. Der er så mange variable, vi skal svare på, og det kan virke overvældende. Så der er langt fra, at man har en idé omkring, hvordan man skal bruge AI, til rent faktisk at komme i gang med at implementere noget. Og det, der så typisk sker, når vi bliver spurgt, om vi vil komme ud og hjælpe dem, vi arbejder med, det er, at de har brugt ret lang tid på at identificere nogle use cases. De har brugt ret lang tid på at lave workshops. De har måske været til nogle seminarer, set noget online. Mange af dem, vi arbejder med, har faktisk sagt til medarbejdere omkring i organisationen, nu skal I bruge Copilot de næste 2 uger, så kom tilbage til os, som i det her tilfælde er ledelsen, og fortæl os, hvordan det gik. Udfordringen med det er, at vi giver nogle medarbejdere et værktøj, som de ikke har nogen forudsætning for at lykkes med at bruge. Så ofte er konklusionen, det skaber ikke rigtig så høj værdi i vores virksomhed. Derfor har vi lavet et program, og det vil jeg gå igennem med jer nu. Helt konkret vil jeg nu vise et eksempel fra en virksomhed, vi arbejder med, hvor vi hjælper dem med at identificere, hvad for nogle use cases skal de lave. Så det tager typisk en uge det her. Vi er ikke involveret hver dag fuld tid, men der er sessioner, dem kommer jeg til at bryde op for endnu. Så det starter med en 2 timers workshop med relevante stakeholders, typisk ledelsen. De tømmer hovedet og siger, vi har de her use cases, som er vores gode idéer til, hvordan vi kan optimere vores forretning, eller minimere omkostninger, eller whatever det måtte være. Og så sammen med ledelsen, der laver vi en sådan ret hurtig sådan traktmodel, vitterligt koger det ned fra alle dem her, alle de her rører ind i trakten, og så siger vi, har den her reelt høj værdi eller ej? Hvis den ikke har, skal den ud. Hvis den har, så rører den videre. Så siger vi, okay, men hvis de her 2 har høj værdi, hvad for nogle er så teknisk mulige? Jamen det er faktisk kun den her, så er det kun den, vi arbejder videre med. Outputtet for den her workshop er sådan en klassisk 2x2, hvor at de use cases, der er oppe i højre hjørne af den her, som er værdi og teknisk muligt, det er dem, vi går videre med. Når vi har udvalgt de her use cases, så går vi videre til step 2. Så begynder vi at interviewe og observere medarbejdere. Helt konkret i det eksempel, der var det en af de use cases, det var, vi modtager nogle relativt komplekse dokumenter fra kunder, 100 siders pdf'er med kravspecifikationer. Vi bruger lang tid, og der er mange fejl i det arbejde, vi laver, fordi det er komplekst. Så der tror vi, at vi kan gøre Pers arbejde nemmere ved at få en AI til at mappe, hvad har vi lavet af lignende opgaver tidligere. Så det spørger vi jo Per om. Per, hvordan ser din arbejdsdag ud? Hvad laver du? Hvorfor gør du det her? Hvordan gør du det? Hvor mange fejl har du lavet? Hvad skete der, da du lavede de fejl? Stiller spørgsmål for at teste, om vi har ret i, at vi kan enten gøre det her bedre eller hurtigere med AI. I det her konkrete eksempel, der fandt vi faktisk ud af, at der var ret mange elementer i de her kravspecifikationer, som var til fortolkning. Så det vil sige, Per skal tilbage til kunden og spørge kunden, hvad mener du med ikke skarpe kanter? Hvad mener du med meget lys? Hvad mener du med dit og dat? Så 70% af det arbejde, Per laver, det er virkelig lidt sådan en checkliste. Check. Det kan vi godt få en AI til at lave.
Men alle de elementer til fortolkning, spørgsmålstegn, der skal Per sætte møder op med kunden for at få svar på de her ting til fortolkning. Så ret hurtigt går det op for os, at den use case, som den her pågældende virksomhed, vi arbejder med, har brugt et halvt år på at scope, går fra teknisk muligt til overhovedet ikke, og også fra høj værdi til faktisk meget lav værdi, fordi Per bruger faktisk ikke så meget tid på det her, som vi først antog, og Per kan heller ikke nævne nogen konkrete fejl, der er sket. Så det vil sige, at den ene use case bliver rykket fra meget høj til meget lav, faktisk helt ned i, bare glem alt om det, lad være med at prioritere det. En af de andre use case, vi testede, den lå sådan faktisk ned omkring midten, og det var, vi er en virksomhed, der sælger specielle prototyper til industrivirksomheder, f.eks. Novozymes eller Novo Nordisk eller Lego. Alt vi laver er specialbygget, men vi ved ikke rigtigt, hvor vores maskiner står. Det vil sige, når kunder skal servicere deres maskiner, så er det kun, hvis de ringer til os og spørger, om vi vil servicere dem, at vi får den forretning. Så lige nu udgør vores forretning kun 7% af vores samlede business. Vi vil gerne øge det, men vi ved ikke, hvor vores maskiner står, så vi ved ikke, hvor vi skal køre hen, og vi ved ikke, hvad for nogle kritiske komponenter, der er i de her maskiner. Hvilket er et rimelig stort problem, som vi gerne vil løse. Så derfor så siger vi sådan, jamen, kan det løses rent teknisk? Ja, det kan det faktisk godt, fordi vi har alle de gamle invoices, alle de gamle kravsdokumenter, vi har al dokumentation, vi ved præcis, hvad for nogle parts der er. Vi kan også se, hvad har kunderne bestilt, hvornår har de bestilt det, og mappe det. Så vi siger, jamen den løsning, der lå her, den skal faktisk herop. Det er faktisk det vigtigste problemstilling, vi kan stille. Så det fandt vi ud af ved at tale med Lise, Paul og Jannik. Og så det sidste, vi gør i sådan en her hypotesedrevet interview og observation, det er, at vi spørger sådan et generelt spørgsmål. Hvor er I henne med AI? Spørgsmålstegn. Hvor moden er I? I det her konkrete eksempel, meget lav modenhed, mellem 2 og 4% bruger AI. Selvom at virksomheden betaler Copilot-licenser til alle medarbejderne, er der ikke nogen, der bruger det. Så der putter vi en hypotese, eller en use case mere på vores 2x2 matrix hernede, som er, hvis I gerne vil have medarbejdere til at bruge AI, så skal I nok hjælpe dem med at lære, hvordan man bruger AI. Så vi siger, at det er ret høj værdi. Faktisk, den ligger nok faktisk hernede, fordi der er ikke så meget teknik i det, men der er høj værdi. Det handler måske mere om noget change management, hvordan får I jeres medarbejdere til at bruge det. Når vi har gjort det, så ser vores 2x2 matrix lidt anderledes ud. Det vil sige, at der er noget, der er rykket herfra og herned. Der er noget, der er rykket herfra og herop. Der er noget, der er rykket herfra og herover, eksempelvis. Så tager vi alle de interviews, vi har lavet. Dem har vi selvfølgelig optaget og transkriberet. Så uploader vi dem ind i vores AI, og så tester vi vores initielle hypoteser op mod det, vi har hørt. For det kan jo være, at vi har overset noget også. Så vi siger til AI'en, test lige, hvor mange fejl er der reelt sket. Altså har jeg et blind spot? Er det rigtigt, at jeg hørte, at modenheden var ret lav? Eller har jeg overset noget? Så vi tester simpelthen vores nye findings op mod alle vores transcripts. Og så siger vi til en, fortæl mig præcis, hvornår Per sagde det her. Og så peger jeg en og siger, det var her Per sagde det, det var her Louise sagde det, og det var her Simon sagde det. Hvilket leder os over i vores leverance, som er et roadmap, som vitterligt bare er en projektplan, der beskriver, hvad du skal prioritere. Det var use case A eller use case B. Det er sådan her, at du gør det. Step 1, step 2 og step 3. However many steps der må være. Og så siger vi, der er et element mere, der hernede er AI-modenhed, som vi oplever, at de fleste virksomheder er ret lav. Det er ikke sikkert, det tilfælde at være, men hvis det er, så siger vi, hvordan får vi jeres medarbejdere i gang med at blive mere modne til at bruge AI, og hvordan lykkes vi med det. Så der ligger et eksempel på et roadmap i det materiale, vi har vedhæftet. Men der kan I se, hvordan et roadmap kunne se ud på alle elementerne. Det her, det præsenterer vi for den gruppe, der var med i den workshop heroppe, efter en 3-4 dage. Der kan være eksempler, hvor vi skal tilbage og dobbeltklikke på det her nede og sige, er I sikre på, at det er rigtigt? Så går vi tilbage til medarbejderne og siger, er vi helt sikre på, at det er rigtigt? Hvis svaret er ja, går vi tilbage til management og siger, det var vi helt sikre på. Det, der sker efter de her 5 dage, det er, at I står med et helt konkret roadmap over præcis, hvordan kommer I i gang? Hvad skal I i gang med? I skal i gang, fordi at, det har vi svaret på hernede, og det her det koster at komme i gang.